Så, vi vil ankomme til Jensens Guesthouse med Christian som chauffør. Han har fået det mest kørt i den rigtige, eller det vil sige den forkerte side af vejen. Har du en god tur indtil nu, Simone? Ja. En lang flyvetur, ikke også? Ja. Så har vi simpelthen fået den flotteste suite, man kan tænke sig. Herinde. Det er super flot. Hvor skal du sove, Simone? Du kan næsten ikke vælge. Derovre. Det er en god idé. Prøv lige at se den dør, der er med en elefant på. Ja, det er flot. Så er vi i Afrika. Maiken, hun vil være afrikaner, siger hun. Ja, det er sandt. Hvem er statuen? Nelson Mandela. Det er nemlig rigtigt. Jeg har lidt kamera. Jamen, vi får set noget af Pretoria, Christian. Ja, ja. Det er godt nok. Bare lige over her. Ja. Er I med? Yes. Hvad skal vi i dag, Simon? Ud at ride. På hvad? Hvad hedder det? En hest. Horseback. Ja. Selvfølgelig. Og hvad den hedder den hest, du skal ride på? Det kan jeg ikke huske. Oh. Yes. Det kan jeg altså ikke huske. Hvad er det? Det er, hvad vi vil have, når vi kommer okay. Hjem. Ja. Vi skal også i Løvehunger, ikke? Ja. Jeg har faktisk set dem, da vi kørte herind. Men det er et rigtig flot sted, det her. Er I klar? Ja. Ja. Esben, er du klar? Jeg er mere end klar. Ja, det er godt. Er ikke så klar. Nej. Hallo? Hallo? Meep. Har vi lige en red hartebeest her på 10 meters afstand? De er overhovedet ikke bange for os, når vi er på hesten. Hvad er det der for en? Det er en red hartebeest. Det er red hartebeest. Og der er en blæsbuk, hvid blæsbuk her. Jamen det var den, ja. Thank you. Ej, den er flot. Ja. Den lille wildebeest unge her. De kommer lige forbi os her. Det er fashion show. All the mamas showing. And the baby. Look at my beautiful look child. Look at my little child. It's right. Like a fashion show. I know. I know how you. Okay. Proud yeah. Mommy. Oh, okay. Oh. Right, ladies and gentlemen. Let's ride. Hello, Jordi. Bruce, there's not a dress for you. Bruce! Jeg kan lige ryste vand af på dig. Oh, John! Luksus! Hvor er du henne nu, skat? Ja, tre. Hvad var det floden hed? Limpopoflod. Det er nemlig rigtigt. Ej, der er fint her. Er det ikke fint, Simone? Jo! Ja. Hvor dejligt, hva'? Ja. Og en god udsigt. Så vi kan se en krokodille. Åh, der er så fugl! Hvor er den? Klar til at skyde senere. Er du? Ja, jeg er klar. Hvor ja. Skal jeg? Klar. Det er godt nok. Håber, vi kan finde noget godt at skyde. Ja. Jamen, det kan ikke blive fejl, det her. Så er vi kommet til Limpopo Tented Camp. Whee! Smukke sted indtil videre. Her har vi Limpopo-flod ned. Den grågrøngrumsede Limpopo-flod. Nå, det er Limpopo-flod. Ja, med krokodiler og det hele. Du skal ned og bade lige om lidt, Esben. Ja, jamen, jeg sagde også lige til mor, jeg skulle lige hente oppe. Og vi har fået bungalowen. Jeg ville hellere have sovet over i det telt der. Ja, lige mig. Det prøver du i Uganda. Ja, men ellers kommer jeg bare over til dig. Der er to senge. Så ser vi, hvordan de andre bor. Det er fint her. Nu vil vi lige se, at en impala dørhåndtag. Det er luksus. Ej, det er snyd.
Maiken vil ikke hjælpe godt at sove her. Nå, skidt med det. Jeg vil meget hellere sove derinde. Jeg sover inde ved Esben. Så er jeg ved Limpopo. Tændt et camp, og vi skal på jagt. Og vi har ikke kørt 20 meter. Der er sæbelantiloper her. Skal I bare se her. Holger kører bilen, den ligger lige her. Der er sables lige ved siden af bilen. Eller lige ved siden af campen, for campen den er lige her. Nu kører vi ud og kigger, om vi kan finde en ny alder til mig. Det er Holger selv, der kører bilen. Så. Det er bare os to nu her. Så det bliver fedt. Hvad laver du? Filmer. Vi er oppe i noget, der hedder God's Window nu. Og på en klar dag, så kan man se til Mozambique. Det er ikke helt, det er ikke så klart i dag, men det er helt vildt. Hvad fanden der, Esben? I er også hernede. Ja. Hyggeligt lige at møde jer. Jeg gemmer mig blandt de sorte. Ja. Det er helt fantastisk udsigt her. Og så skal Mozambique være herude i disen et sted. Bare flot her. Det er helt vildt. Hvad kan det være, bjergene de har fået de der grønne farver? Jeg tror, det er metaller, der er i jorden eller undergrunden. Sådan der regner, så render det ned. Det er garanteret kobber i undergrunden. Prøv at se. Masser af boder med masker og sager. Hvor er du henne nu? Esben. Sydafrika ved de tre rundeveller. Åh, det er okay. Så færdigt, det går ned her. Jeg prøver at komme herop. Det tør jeg ikke. Hold da kæft, mand. Woo! Der går lige 1000 meter ned her. Ja, ja. På kanten her. Det er bedre derovre. Hold da kæft, det er flot her. Det er helt vildt. Det er der. Det er faktisk det eneste, der står mennesker, det er der, hvor man ikke må gå. Her rundt vellerne. Og Blight River Canyon. Blight River. Hvor langt er den ned? Er der ikke en kilometer ned? Åh, hvis det kan gøre. Det tror jeg faktisk ikke, det kan. Prøv at kigge ned på vandet. Ja, der er mere end en kilometer. Monster langt ned. Det er godt nok flot her. Ja. Det er nok tage lidt tid at climb down. Nu er vi med Esben på skovtur. Ja. Vi er ude og lede efter bjerggorillaer. Mhm. Prøv at se. Bjerggorilla! Kigger vi på en bjerggorilla? Nej.
Ja, vi kører efter GPS, og det her Holger sagt, det skulle vi nok ikke altid gøre. Nej, det står også her. Her. Han råber, det kan vi skal opleve nu, Holger. Nej. Det er det her, der er sjovt. Kan du se noget for hatter og jakker som helst? Efter de er store, mand. Der er også en hyæne i gang med den. Ligger den her? Ja, den ligger lige her. Hyænen, den er i gang med at spise. Jeg troede, det var en kæde. Der er du en billede af mig. Der sidder også kæmmer der. Så vild kamera der på træet. Yeah. What does it want with the bones? Just love bones. Ej, det er en flot dag i solen. Hvad? En flot dag i solen. Ham der kunne jeg godt tage. Ja, det er ufatteligt, ikke? Har du også hørt den? Ja, så var de nødt til at komme igen over det efter, fordi der var bare ikke nogen. Eller... Ej, det er godt. Til gengæld så det år efter, så blev der også bare myrdet. Nej, hvad er det der? Hvor er flodhæster? Den kan dykke ned, og den kan være nede længe, og så kommer den op igen. Det var lækkert, at du kom op lige her. Ja. Der er to tyre, der slår sig der på banken. Åh ja. Prøv at se, der er to tyre, der stanger i den. Ja. Ja. Helt der. Helt der. Du ved det. Åh, det er også en god tyr, den ene ham. Der er flodhæster. Helle! Ja, der er den igen her. Ej, bare vi kunne se den sådan helt igen. Profilbælle. Ej, det er flot. Ej, nu kan jeg helt skyde sådan en igen. Ser det på os? Hvad?
Nu sidder den fast. Og den der patrol, der var en krokodil i går. Så er flodsengen, det her. Der står vandet helt op til kanten her, når der er regnet til. Ja. Helt op til trækanten. Kom ind her. Holy crap, han er stor. Fandt vi geparden den sidste morgen her. I've seen a video with an elephant attacking a rhino.